Ja, det tør du selv op, Silja. Velkommen til. Jeg hedder Peverik, og det er en lille forslag på en kommende YouTube-kanal. Jeg tænkte i de her tider, hvor vi alle sammen er ufrivilligt indespærret. Det ved jeg om alle, hvordan det føles. Så kunne vi måske lige stoppe op og finde ud af, hvordan vi kunne bruge tid bedre. Og jeg tænker ikke på at sidde og glo en masse kedelige serier eller læse nogle gode bøger. Jeg tænker på, hvordan fanden kan vi tjene a shitload of money sammen. Jeg havde fået booket en tid i dag med et stort dansk magasin, som jeg skulle ned og undervise i salg og salgsmotivation. Men de sendte desværre deres medarbejdere hjem i torsdags. Så i fredags der ringede jeg til salgschefen, der havde booket mig og sagde, det er nu penge af dig. Det er nu folk er hjemme. Det er nu dine medarbejdere bare skal række hånden ud eller tage røret og banke igennem for at skaffe kunderne. Så jeg har en idé. Jeg ringede til min lokale drug dealer, og det viser sig, at du kan få det der hedder en burner-telefon. Jeg ved ikke hvorfor. For 100 kroner ned i det lokale supermarked. Så jeg siger, nu køber 20 af dem og sender rundt til dine medarbejdere derhjemme. Sådan så, at de kan stå op om morgenen og hive sig selv væk fra computeren, internettet, kedelige serier og til nogle penge, for kunderne er der nu. Jeg stiller mig selv til rådighed, ligesom jeg gør for jer. 24 timer i døgnet for et mindre beløb. Penge tilbage, hvis det ikke giver resultater. Se mere på pevla.nu. For et mindre beløb kan du booke mig til at motivere dig, til at hjælpe med at hive dig op om morgenen. Ja, fuck, jeg skal stå der med en kop kaffe, så gør jeg gerne det. Vi skal tjene penge sammen nu, for det er nu, de er derude.